Max er vores nye serie af burbåndsmopper, det I også kender som velcro-mopper. Det jeg skal præsentere jer for i den her video, det er den her model, og det er vores Microspeed-moppe. Microspeed-moppen den findes i to størrelser. Den findes i en 40 cm, og den findes i en 60 cm. Det der er fælles for dem, det er, at vi på mopperne har valgt at lave, man kan se det, hvis man bukker den her, sådan nogle afvandingskanaler, som gør, at vand og luft bedre bliver fordelt på overfladen, når I vasker gulvet. Vi har naturligvis valgt at lave farvekodning på vores mopper. Vi har en sort backing på dem. Vi har lavet de her hængere, så I kan hænge dem på jeres rengøringsvogn. Derudover så er de produceret i et monomateriale, det vil sige, at det gør den nemmere at genanvende. De er produceret i Europa, og hele vejen rundt i kanten, der har vi de her lange frynser, som gør, at du bedre kan komme ind under inventar, borde og stole, når du skal gøre rent. Fælles for alle vores nye Max-mopper, det er, at de kan holde 500 vaske. De er produceret i minimum 35% genanvendte fibre, og de kan fjerne alle sammen 99,9% bakterier og virus. Mopperne er produceret i Europa, og I kan naturligvis få en introduktion af dem, hvis I enten ringer til os eller skriver til os, så kommer enten jeg eller en af mine kollegaer ud til jer, og så får vi en snak om, hvad for nogle mopper, der passer til jeres behov.